Ready, set, and ram. Brody's having, did it? Try it, Lena! Jeg er ikke langt. Nice, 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 få killet, få kill før, vi skal lige have finish. Vi skal have finish, nice. Nice, fik det, Kasse fik det. Der sidder en her nede, jeg tror ikke han er mats. Der er en lige der, Kasse. Ja, vi skal afsted, vi skal afsted, vi skal afsted. Nice. Ja, ja, ja. Jeg lander helt venstre. Nej. Hey, kom på mig, måske. Nej, jeg går på Zhiny. Nej, jeg lagger helt ud. Kom på mig, kom på mig, kom på mig, kom på mig, vi lander venstre. Take A. Zhiny, lav nogen tap, please. Ja. Jeg har bare ikke så mange, mega mange mats. Nej, det har jeg, de får noget for os. Ja, ja, ja. I skal, Kasper, du skal virkelig finde os. Ja, Kasper, fik jeg snart ikke, jeg har snart ikke fem mats. Kom, kom, kom. Åh, jeg er nok en sted. Kom ind i vores boks, Piskasser. Alle lige ved siden af. Vi er inde. I skal på alle på. Alle, alle frem. Alle frem. Find kill. Find kill, boys. Find kill. Find kill. Ja, det gør jeg. Boys, vi skal... Jeg er med, jeg er med, jeg er med, jeg er med! Jeg har så mange mats stadigvæk. Okay, okay, okay. Land på fixie, land på fixie, land på fixie. Fixie, land helt front, land helt front. Jeg er med. Nice, nice, kom mig, kom mig, kom mig. I mit box, i mit box! Jeg skud, jeg skud, jeg skud. Hvor er I henne? Jeg har så mange mats, boys. Jeg har så mange mats, jeg har så mange mats, jeg har så mange mats. Tag den, Fixie, tag den. Jeg går straight tilbage. Boys, jeg har stadig sådan 8, eller 500 hard mats. Boys, vi er second high, vi er second high, vi er second high. Vi er drop eller vi er op. Boys, vi er second high, vi er drop eller op. Okay, vi skal droppe her, drop, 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 drop på mig, drop på mig. Nice. Men jeg er død. Du har så ikke to impulses, du har zonen. Jeg marker lige zonen for dig. God vinkel, god vinkel. Jeg havde to impulses. Kan en af dem holder bare charge ind. Nice! Bag dig! Hvad dør han ikke, man? Jeg har zonen. Jeg er ikke med. Det er mig, det er mig, det er mig. Nice. Vi går op igennem alle billedsene. Jeg tror, vi skal shockwave igennem, måske. Ja, jeg har en, jeg har en. Nej, jeg tror, fik jeg godt lag, måske. Er det godt lag, der? Men jeg tror bare, vi kan løbe rundt her. Ja, jeg tror, vi er nødt til at shockwave op. Kasper, kom med mig. Kasper, kom med mig, kom med mig. Fixi, skal vi bare gøre, eller hvad? Okay, skynd dig, kom ned, skynd dig, kom ned. Det skal gå hurtigt. Go. Jeg chiller. Det gør jeg også. Kom med mig, kom med mig, kom med mig. Nice, kom med mig, kom med mig.
Det er fucking godt lag, det her. Jeg er i højre flag. Ja, der kommer Kasper. Ja, jeg har også kun 500 mere til alt. Kom, I bouncer på mig, bouncer på mig, bouncer på mig, bouncer på mig. Vi er blandet til at kan lukke ham, tror jeg. Ah, vi kan lige ind op, vi kan lige ind op. Kasper er virkelig ikke mange mats. Nej, det er virkelig heller ikke. Kom her, kom her! Han døde. Ja. Kom, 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 slut. Der er mega mange kills under os, ja. Det går op, åh, det går op, ja. Kom med, kom med, kom med, please, kom med! Ja, jeg har ikke så mange mats, har du mats? Vi er nødt til bare lige at holde til andre kommer op. Jeg bygger frem, jeg bygger frem. Ja. Ja, kom over til mig, Kasper. Eller ja, jeg er for dig. Bare stå og hold den inde, stå og hold den inde. Kom herinde! Ring mats! Cracket, død! Ja, kom med, kom med, kom med, kom med. Her under jeg. Og jeg med, nej, jeg har ikke særlig mange mats. 5 pills. Vores zone går vores vej. Vi skal droppe low. Kom med, kom med, kom med, kom med, kom med, kom med. Jo, jo. Vi skal finde kill nu, finde kill nu. Jeg er nødt til at løbe frem, Kasper. Død! Jeg kommer med mig, hvis du kan. Jeg går for luden. Jeg har mats, jeg har mats. Du har fucking mange match, Shiny. Her, Kasper! Der er en trio en solo, vi skal bare have soloen, du. Jeg har jeg med. Jeg tog sig, jeg skal bare ned, 100! Det er 3. Selv du kan shockwave. Jeg er nok en, det er to. En af dem popper bandager i zonen. En død i zonen, det er 1v1. Du skal ned. Nice, man. Fuck et godt game. Jeg blev bare... Nej, det var Kasper. Vi kan ikke komme, for der er den borte træ, der er i vejen. Fix, jeg er bare op og ned fra min. Hvor er det? Vi er oppe, ja. Men der er ikke nogen high på den anden side! Har I shockwave? Ah, okay, det er der nu. Jo, kom. Kasper, drop shockwave. Okay, go. Go. Jeg high. Prøv at se, der er sikkert noget, der kan. Ja, det gør de. Cracket på et skud. Mål! Jeg vil bare gerne have mit finish. Mit finish ligger derinde, hvis vi spray. Nej, i sten. Derinde ligger mit finish. Mit finish ligger derinde. Okay, bare fuck it. Det går op på bakke. Jeg har fint nok mats. Jeg holder mig længe bagved, I skal bare få den fremad.
hallo. Hallo, hallo, hallo. Kasper, du bliver lige til tårer. Du skal lige tage over, jeg skal poppe healing. Skud folk i luften! Der er sådan... Så slår jeg i luften. Bare skud folk i luften, der... Oh my god, kig op! Vi bliver monkeret lige om lidt. Forhold jer sammen, vi bliver monkeret lige om lidt, det er 100. Der er stadig et hold i luften, stadig et hold i luften! Skud! Rån der! Et liv! Jeg tror ikke de vil conteste, jeg tror ikke de... Jeg har 400 metal. Boys, jeg shocker ved ned. Eller ikke bouncer ned, sorry, bouncer. Ja, jeg har 360 metal. Vi skal bare pressure, vi har så mange skud, bare please ikke stop med at skyde. Stop med at skyde, bare skyde på nogen hele tiden. Dem der contester high lige før. Ja. Cracket! Har du kun 100? Ja, fixie. Ja, bare drop. Dem er under os. Død! Død hernede. Pres de andre ned. Måske få looten. Nok en til. Nice, rift. Jeg kan ikke rigtig se ham, fordi det er en lortvinkel. Jeg kan ikke... Kasper, bare kom ned for fanden. Kom der bare ned. Han er dykket hernede. Jeg flækker med det. Ude i zonen, cracket, død. Død. Et liv, hvor meget? Hvor meget er der et liv? Jeg kommer... Jeg fik ham ud i zonen. Vi skal ned. Jeg bouncer. Ja, jeg har kun 6 vils. Nej. Jeg skal poppe en big. Nice. Jeg tror, de er shockwaves. Bare spray. Ude i zonen. Bag dig, Fixie. Bag dig, crack. Død. Har vi high, Zhiny? Nej, der er en over her. Jeg har floppers, du. Spil ned. Jeg har to floppers. To ud over jer. Jeg skal låne på lige. Jamen Kasper bliver nok af zonen. Pas, du skal bare. Vi må sindsære. Kom igen, anden plads er godt. Fuck, man. Ja, det er fandme. Det er det mest gay ice i mit spil her, det mener jeg. Sådan. Pas på, der er en gaskan, ikke skud. Men der er et i lort, der kan ikke få det lort. Jeg skal fandme af med den gun der. Der er en apun. Der er en i lort, Kasper, det er en i lort. Det er sgu da min gun. Det er jo hans gun, der gør det. Fik du af at skud? Ja, jeg har 300. Drop, jeg har 0. Ja, vi skal bare fokus på åsæt. Ja, det er der. Jeg har rift, altså. Hvorfor gør det så lænt, at jeg bliver ramt, din lille hund, mand? Please ikke sige, det er mig, der bliver skudt efter. Altså, hej, de skyder sgu efter folk.
Jeg tror vi er nødt til at lande inden, så jeg tror vi er nødt til at lande inden, så hej. Jo, folk bliver skudt ned. Land. Jamen det kunne jeg ikke, fordi folk hej begyndte at skyde efter os. Jeg lavede lige 90 så. Jeg er lige landet på dig. Jeg er på Kasper. Hvad er du? Nej. Jeg kan godt hjemme. Vi er inde her. Lad mig bokse mig, lad mig bokse mig. Vi er bedre. Ah, der er nogen herinde på hovedet. Vi er rift, eller hvad? Jeg er klar, Johnny. Kom, vi skal ind. Jeg dykker. Jeg lander helt lukket. Jeg lander på den her ramp. Vi sidder med musik, du kan ikke bruge late game. Jeg lander på den her. Ja, tag den her. Jeg sidder over jer, boys. Jeg popper lidt bedst. Kig lukket, hvis I kan, fordi vi har et fucking godt lane. Okay, vær klar til, hvis vi skal op. Jeg har en chuck. Jeg havde en 100. Fik en. Jeg går for looten. Ja, jeg har fået looten. Fuckin! Jeg vil også blive ud. Jeg går ned. Kasper, bag dig. Jeg vil ud. Jeg vil ud, så komme op i toppen. Kom op, Kasper. Kom op, så vidt muligt. Fix, du skal hjælpe os her. Vi er ikke med. Godt. Jeg har 400 metal stadig. Jeg er fuld match. Nice, måske drop Fixi lidt. Fixi, vi... ikke med. Jamen, vi skal bare ikke lave blitz. Nej, vi skal boxfade dem her. Vi skal boxfade midt i movie. For at få dem væk fra vores lag. Vi skal op. Jeg gør. Ja, det gør det. Jeg er chillet. Jeg er nok død. Jeg er helt nede low. Jeg har 0 mats. Sing in. Jeg har 0 mats. Jeg har 400 mats her, tag en tag. Tak. Rykker, jeg skudder. Nej, det har jeg ikke mats. Død. Hello. Det er 20. Han død. Der er en ny zone her, et eller andet. Jeg er nul mats. Det er 3 meter. Åh, der var en 2 i. Jeg sad bare stokket af jorden.